Goddag og velkommen til GR1. I dag skal vi snakke lidt om hash og andre hårde stoffer. Vi kommer også ind på nogle nydelsesmidler og andre sjove ting. Så vi har fået 2 eksperter i huset, Jonas og Jonas, og I må så småt gerne gå i gang. Nydelsesmidler kan for eksempel være kaffe, te eller kakao eller andre ting, som indeholder koffein. Men det kan også være tobak. I modsætning til rusmidler er det ikke så alvorlige konsekvenser, man får af nydelsesmidler i forhold til rusmidler, som ofte er narkotiske stoffer, som kan have en meget dårlig effekt på ens liv. Nu vil jeg snakke lidt om nogle af de stoffer, der er ved nydelsesmidler. For eksempel koffein. Koffein er et naturligt stof, som ofte bruges til kaffe, te eller energidrikke. Den findes i mange planter, såsom kaffe, te eller colaplanter. Koffein kan også blive brugt som et kunstigt stof, men det er ofte som medicin. Koffein er kendt for at være opkvikkende på personen, og den øger blandt andet blodtrykket, pulsen, og så virker det urindrivende. I sportsscenen har man i nogle år troet, at koffein ville hjælpe sportsudøvere, og på den måde har de sat det på dopingslisten. Men man har så fundet ud af, at resultaterne var så små, at man fjernede det. Tobak. Tobak bliver dyrket af tobaksplanten, som man mener, at Columbus bragte med sig fra Amerika. Røgen fra tobak indeholder op til 4.000 forskellige stoffer. Indholdet i røgen deles op i 4 kategorier: nikotin, kulilte, tjære og irriterende stoffer. Nikotinen er det, som beskytter tobaksplanten, og det er det stof, som gør folk afhængige. Kulilte er det stof, som binder sig ved de røde blodlemmer, og den gør så, at man ikke så let kan optage ilt. Irriterende stoffer er de stoffer, som irriterer luftvejene i kroppen, og det medvirker, at man danner slim, som man skal hoste op. Tjære er det stof, som sætter sig ved luftrøret, og den er meget giftig og indeholder mange kræftfremkaldende stoffer. Et andet stof er alkohol, som ofte findes i drikke, som vin, øl eller spiritus. Og alkohol opstår ved, at gascellerne nedbryder sukker, og på den måde kommer der alkohol ud af det. Alkoholen er dog også giftig for gascellerne, men de kan selv se, hvornår der kommer for meget af det, så det kan blive for farligt. Når alkohol kommer ned i menneskets krop, så påvirker mange ting, blandt andet hjernen og hormonerne. Stresshormonerne kan øges, og derfor kan der opstå aggressivitet, som medfører mange slagsmål. Det er i menneskets lever, at nedbrydningen af alkohol sker. Hvis man over en lang periode indtager alkohol, så kan leveren blive slidt, og til sidst kan den ikke rense blodet nok, og man kan dø. Ja, så skal vi til nogle rusmidler. Hash. Hash kommer fra hamplanten. Hamplanten vokser mange steder i verden, for det meste i lande med varme klimaer end Danmark. Der ligger et harpiksagtigt lag på, som planten selv producerer på dens blade. Det lag forhindrer planten i at udtørre simpelthen. I det harpiks-lignende lag findes stoffet THC. THC er det aktive stof i hash. Altså det, der gør dig skæv eller høj eller sådan noget. Ham bruges også til isolering. Altså, og bruges også til at lave tøj og papir og sådan noget. Så om opium, morfin og heroin. Opium, morfin og heroin kommer fra frøkapslerne på opiumsvalmuen. Man skal simpelthen hul på frøkapslen, og i det udskillelse der er en plantesaft, og den tørrer ind til en klæbrig masse. Den masse kaldes for råopium og omdannes på forskellige vis til morfin og heroin. Morfin bruges på hospitaler til smertestilling. Det beroliger simpelthen kroppen. Der findes 2 former for heroin. Det hvide pulver, der kan sprøjtes direkte ind i blodet eller sniffe. Der findes også en rygeform for heroin. Rygeheroin er noget brunt, groft pulver, der smelter bedre end hvid heroin. Hvis hvid og brun heroin er lige så farligt som heroin. Altså. Når du tager heroin, vil du få et såkaldt sus i nogle minutter. Og derefter vil det være det, man kalder høj i cirka 20-30 minutter. Kokain, amfetamin og ecstasy. Kokain, amfetamin og ecstasy virker derimod opkvikkende i forhold til hash, heroin, morfin og opium.
Amfetamin og ecstasy er kunstigt fremstillet med kokain, men kokain findes simpelthen i naturen. Nu kommer vi lige lidt mere ind på, for det var en lille rå ting omkring kokain, amfetamin og ecstasy, så nu vil jeg lige komme lidt mere ind på de forskellige stoffer. Kokain det stammer fra kokabrusen. Indianerne tykker simpelthen på bladene, men bladene kan også bruges til andre ting, som for eksempel at lave kokate, og det kan man faktisk få på et fly i Peru. Ja, så skal man da vist nok til Peru. Nej, det tror jeg ikke, man skal. Det ved jeg ikke noget om. Det har jeg ingen mening om. Kokain kan også behandles kemisk, så det kan sniffes og indsprøjtes. Kokain kan ikke ryges, da det har alt for lavt smeltepunkt. Men hvis man bearbejder det, vil det godt kunne laves til noget, der hedder crack, og så kan man ryge det. Ja. Amfetamin er også kaldt speed og er næsten det samme som kokain. Det har bare en længere rus, altså virkning. Amfetamin er kunstigt fremstillet. Man har dog fundet amfetamin i naturen. Planten kat, der vokser i Afrika, indeholder amfetamin. Og så lige en sjov lille fakt. I 2. verdenskrig, der brugte de tyske soldater amfetamin til at stille sulten. Altså, det virkede simpelthen sultestillende. Ecstasy er også kunstigt fremstillet. Stoffet blev kendt i 1970'erne. I starten blev ecstasy brugt til at behandle psykisk syge, men så spredte det sig simpelthen til det illegale marked. Der er mange forskellige stoffer i ecstasy, som man ved for det meste ikke, hvad det er, man bliver påvirket eller dårlig af. Så det kan være meget svært for en læge lige præcis at sige, jamen det er det, der gjorde dig dårlig, eller det er det, vi skal gøre for ligesom at gøre dig rask, eller hvad man skal sige, ikke? Så ja. Men det var sådan set det, vi havde om stoffer, og jeg håber, det var lærerigt, og I kan bruge det til noget. Men tak for jeres tid.